Yes, god fredag, god weekend. Skal vi lave sådan en der John venter på bedre tider video? Om penge. Det er jo så fredag 10. nu. Jeg kan se, at der er YouTube-penge på vej. Der kommer lidt over 2.000. Så det hjælper mig rigtig, rigtig meget nu. Det er det, jeg gør, og jeg har råd til at købe lidt ekstra, så jeg købte de der pocket-tegneserier, men det er altså ikke det, jeg skal bruge mine penge til nu. Jeg købte jo 150 sådan pocket-tegneserier. 750 kroner der, og så købte jeg to bøger gamle dameblade på 650 kroner. Jeg må stoppe med at bruge mine penge på sådan noget. Det kan jeg altså ikke nu, fordi det er altså penge til en måned helt mad. Men det er en bestilling, jeg lavede over 3 uger siden jo, som jeg ikke har lyst til at opbestille. Jeg må lade være med at lave en ny bestilling på så mange penge. Så jeg var allerede gået i gang med nu og tænkte på, hvad jeg kunne købe næste gang. Så om jeg skal bruge mine penge til det. Jeg har jo tegneserier nok nu. Jeg var gået i gang med, hvad jeg skulle lave næste bestilling. Og der er jo langt, der er jo nærmest 2.000 kroner jo. Og det er forskellige, jeg har skrevet, jeg godt kunne tænke mig. Så. Men jeg kan jo altid bare bestille. Han har nogle flere til 7 kroner stykke. Han har flere af de der kampflyver til 7 kroner stykke der. Han har 65 af dem. Og når man bestiller over 100, så er det. Og så har han 56 til 8 kroner. Så hvis man bestiller over 100, så får man 2 kroner rabat. Så jeg kommer til at give 5 kroner stykket for de her kampflyver. Det er så ikke hans billigste kategori af 4 kroner stykket. Så det er så nogen, der er sådan lidt pænere. Altså dem til 7 kroner stykket. Jeg ved ikke, hvordan det ser ud. Men det ser nok nogen lignende sådan noget her. Det er sådan nogle, der er pæne. Det er ikke sådan super samler. Men det er sådan nogle rimelig pæne. Ikke nogen, der er løse alt det der. Ikke nogen med stempler og sådan noget. Det er sådan nogle, han putter til 4 kroner stykke, sådan nogle, der er kommet. Stempler på og sådan noget. Det gør nu ikke noget, der er sådan lidt stempler på. Det er et plade antikvariat bog og plade antikvariat prik i Katrinegade 13 i Kolding. Det er da meget sjovt. Det er sådan en genbrugsbutik, de har. Kan du se, faktisk, det er det, jeg tænker mig med Monko TV, med sådan en stempel. Men du kan se, mange af de her stempler, de bliver sådan helt, de bliver sådan slidt ud derefter med tiden der. Nej, her er der også et stempel. Der har vi et, det der plade, du kan se, så laver sådan en stempel der med Monko TV. Så er der ikke, det er 50 år efter, er det der, så kan man så ikke læse det. Så det er bedre at putte et adresselabel på. Nej, det jeg kan gøre med, det er ikke det, jeg skal bruge mine penge til nu. Nej, det er dem til 4 kroner stykke. Det er sådan nogle, der er skrevet på med navne og sådan noget. Sådan nogle, der er lige klistret sammen på forsiden. Det er sådan nogle, han sælger til 4 kroner stykke, tror jeg. Der er masser, der er skrevet KG på. De skriver deres, nej, der er en masse blade der her, jeg har fået her, der er skrevet, så står KG. Det er en, der er, hvad hedder noget med et eller andet, Carsten KG. KG. Yes, men det var ikke det, vi skulle kigge på sådan nu. Nej, det må jeg da være med, fordi jeg skal betale 7.000 kroner hver måned. Det skal jeg resten af året her, også næste år. Det eneste, jeg kan få ekstra penge, det er mit afdrag. Det eneste ekstra penge, jeg kan få nu, det er mit afdrag til mit kaskredit falder. Så set egentlig talt, skulle jeg bare holde fingrene væk fra mit kaskredit. Det har jeg ikke gjort endnu, fordi jeg har overført penge fra mit kaskredit den her måned her. Fordi jeg skulle betale alt det der. Jeg skulle betale til 750 kroner tegnes her. Og jeg har skudt min mor penge for mad. Det gør jeg stadig.
Jeg brugte 660 kroner på det der familiejournal her. Så det må jeg lige stoppe med at gøre nu, fordi det er simpelthen, jeg har brug for pengene, så jeg kan ikke bare købe for... Jeg kan ikke købe for 1000 kroner, Anders Sandblad, og så bare lægge op på hylden. Jeg har brug for de penge her til mad og regning og alt muligt. Så jeg skal ikke proppe mine penge med ind i det. Men jeg kan se, at mine YouTube-penge er på vej. Og de kommer så fra den fredag 24. måske. Det er så om 14 dage jo, fordi det er jo fredag 10. nu, så fra om 14 dage. Men det var bare lige for at lave sådan en video. Inden jeg er klokken 10 nu, om lidt begynder solen at skinne ind. Den lander så småt ved at læse frem nu. Den er ude på altanen nu, solen, og så læser den op til min vindue. Og så stiger temperaturen nu fra 25 til 30 grader. Så inden gør det, så vil jeg gå i gang med at læse noget nu. Jeg har medisterpøls til i aften her. Jeg vil lave og skrælle en brug kartofler. Lad os smide en cola med ind. Nej, jeg har også lavet noget video noget med at penge er kilometer eller benzin. Jeg kan ikke huske, hvad jeg lavede. Jeg må lige huske, at 1000 kroner. 1000 kroner, det kan være 1000 kroner til benzin til en bil, der kører 1000 kilometer. Eller 1000 kroner til knallertbenzin til en knallert, det er altså 2000 kilometer, jeg kan køre. Så hvis jeg godt vil ud og bare opleve lidt, i stedet for at jeg skal sidde her i mit lejlighed resten af mit liv, jamen så skal jeg også have nogle penge til benzin og flybillet og sådan noget. Så hvis jeg sparer 10.000 kroner sammen, jamen så har jeg penge til 10.000 kilometer benzin. Der skal have benzin på sådan en bil, det er så uanset om det er mig, der ejer bilen, eller der er en anden en, der kører for mig. Og jeg betaler benzin, eller vi deler benzin, eller nu man gør. Eller jeg har en knallert, eller jeg skal bruge penge til en flybillet, eller tog eller bus. Det er cirka sådan en krone per kilometer. For eksempel, man kan køre 1000 kilometer i bus for 1000 kroner. Eller man kan køre 1000 kilometer i tog for 1000. Og man kan også køre, man kan også flyve 1000 kilometer for 1000 kroner. Så bare regner en krone per kilometer med en knallert, da det kommer man dobbelt så langt. Nej, hvis en liter knallertbenzin koster 15 kroner. Og man kan køre nærmest 30 kilometer der. Så er det jo så er det 50 øre per kilometer eller sådan noget. Yes, skål. Men det er mit plan nu at bare komme igennem måneden her. Og så få betalt regninger til september, så må jeg tage mig derfra. Det er ikke noget, jeg synes det er særlig sjovt det her. Det er ikke særlig rart liv, det er det ikke. Men det er ikke særlig rart at gå og betale gæld i mange, mange år, det er det ikke. Derfor skal man også lade være med at låne så mange penge, det er klart. Jeg er her nu fredag den 10. Og om 14 dage kommer min YouTube-penge måske, men det skal jeg betale min mor en del penge. Jeg skal betale min mor ned på 0 kroner. Og så kommer min pension her. Skulle jeg gerne gemme lidt af min YouTube-penge, så har jeg lidt ekstra penge med over i oktober. Så oktober det er slut, der skal jeg så ikke betale. Oktober skal jeg ikke betale noget tegneserie eller dameblad eller noget som helst. Jeg bestiller ikke noget til oktober, heller ikke november, december. Så sådan nogenlunde der til november får jeg måske 2.000 kroner tilbage af min varmepenge eller sådan noget. Det skal ikke gå til tegne. Det kan godt være, at jeg køber et par 100 kroner tegnesager her. Men ikke 1.000 kroner eller sådan. Det kan være lige, at jeg køber lidt der, men god dag er bare, at jeg gemmer pengene. Fordi jeg kommer også til december, skal jeg betale 7.000 igen. Så mangler så set bare at betale. Næ, jeg har et stort afdrag til restskat i november der. Det første afdrag til restskat, det plejer at være lidt ekstra stort. Og så skal jeg, det er nok det, jeg skulle bruge penge på. Så
Yes. Men jeg ved ikke, hvad dag det nummer er, men du har en liste. Jeg vil lige uploade det her. Så vil jeg gå i gang med at læse nu. Så når det bliver for varmt, 30 grader, så vil jeg lægge mig til Netflix. Så det er sådan set planen for i dag.